Vi skal prøve at lave et krydsningsskema, og det kan vi gøre, hvis vi ved, at hvilke genotyper vores forældre de har. Så kan vi regne ud, hvordan deres afkom vil blive, og hvad sandsynligheden er for det, og derudfra også bestemme, hvilken fænotyp, som deres afkom vil have, hvis vi kender sygdommens eller egenskabens, hvorvidt den er dominant eller recessiv. Så hvis vi for eksempel har en mor, som har generne, der kunne sige store A og lille A, og faren, der har ligeledes store A og lille A. Så kan vi sætte det op i vores krydsningsskema, hvor vi først skriver morens store A og et lille A. Så skriver vi også farens store A og lille A. Det kan så hjælpe os til at holde styr på, hvordan deres genotyper bliver udfældet. For vi ved, at det er jo hver et kromosomsæt 2 allele gener, altså at de koder for det samme. Og vi ved, at de bliver udtrykket 50-50. Så vi ved, at moren her giver et A, og her kan faren også give et stort A. Vi ved herover, at moren kan give et lille A, og faren herover kan give et stort A. Altså bare trukket heroverfra og deroverfra ned. Herover kan vi så sige, at moren kan give et stort A, og faren kan give et lille A. Herover kan moren give et lille A heroverfra, og faren giver ligeledes et lille A heroverfra. Så nu ved vi, at det er den måde, som deres afkom kommer ud på. Så gerne vide, hvordan er forældrenes børns genotyper, og derudfra kan vi jo så senere også finde ud af, hvad er deres fænotyper. Så nu har vi deres genotyper her til at stå i de forskellige bokse. Det er jo deres afkom, og det bliver udregnet i procenter. Så hvis vi tager først homozygoterne, store A, har vi der. Så ved vi også, at forældrene de kan få et homozygot lille A, skal vi også lige have. Og vi ved også, at forældrene de kan få heterozygote, om det står A store A eller A lille A, er kun et spørgsmål om, hvad vi lige skriver op. Så vi skriver altid bare store A og lille A. Så kan vi regne ud, hvad er procenterne i afkom. Og store A homozygot. Store A har vi 1 A ud af, altså 1/4, det er også 25% chance. 25%. Det samme er det for lille A. Lille A har vi hernede, altså homozygot lille A, skriver vi også 25%. Og for store A lille A har vi en her, og vi har også en her. Så der har vi jo så 50%. Sådan der. Og samlet set, så giver det jo så 100%. Så nu ved vi altså, hvordan forældrene de får børn, eller hvordan deres børn vil fordele sig i genotyper. Og det genotyper, det er jo her på generne, 2 allele gener.